Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er jeg sammen med min ven August, og vi har brugt rigtig lang tid på at bygge en mountainbikebane. Ja. Så ja, lad os Den er ikke engang helt færdig endnu jo. Nej. Og det har været til os indtil videre. Sådan. 2-3 uger. Ja. Jeg har ikke arbejdet i 2-3 uger, men det er til sammen. Ja, lad os bare springe ud i det. Okay, så første del af banen. Her har vi lavet en lille gap. Normalt plejer der at være en rampe her, men vi har bare taget den væk. På grund af, at den bliver stjålet heroppe sikkert. Så hvis man kører længere ned, så er der et lille hop her, hvis man gider. Så, hvis man kører videre her, så er der et sving. Så kører man ned her. På sin cykel selvfølgelig, jeg løber. Så kommer man ud af det her store sted her. Videre til næste bane. Næste er den her. Man kører ned her. Og den her lille smalle sti. Her. Men her, jeg var lige ved at falde, kan man vælge en to ting. Man kan enten fortsætte ned, eller så kan man dreje. Og så tage et kæmpe gap. Her. Som ikke er rigtig er særlig kæmpe. Og så kan man tage resten af vejen, og så køre ned her. Og så videre til næste. Og så har vi sidste bane her. Ja, man kan vælge at køre ned her. Den er ikke så tydelig, men ja. Vi får klippet noget græs her og sådan noget. Ellers så kan man også køre ned her. Her har vi ikke lige fået klippet græs, fordi der er rigtig meget. Men længere nede, der har vi fået klippet alt græsset, der er dernede. Og den her bane, det er faktisk en af dem, vi så helt selv har lavet. Som i helt selv. Før var det tæt, sådan en buske og sådan noget. Ja. Og så har vi bare cuttet det hele. Vi har her. Så er der en lille overraskelse hernede. Der er et lille hop. Meget lille hop. Meget lille, og det er snart nok et hop. Du kan nok bare køre over det, hvis man vil. Så kører man ned her, og så kører man ind igennem lortet her. Forbi, ud i buskaget herude. Og så kommer man ud til fri natur. Ja. Og så kommer man ud af den her flotte indgang. Derovre er det banerne. Yes, man kommer alle sammen ud her. Nu når vi har vist alle banerne, vil vi lige lave en lille montage af August her, der kører på alle banerne. Og bare lige så I ved det, jeg er ikke så god, som I forventer. Nå, lad os bare hoppe ind i det. Tak fordi I gad at se med på den her video. Husk at like og subscribe og tryk på klokken. Ja, husk det. Altså, det er en vigtig ting, ikke? Det er en vigtig ting. Og så skriv, hvad vi skal lave næste gang nede i kommentarfeltet på vores mountainbikebane. Det er meget vigtigt, fordi vi er løbet tør for idéer. Nemlig. Vi ses! Ses. Hej hej!